Ja, de her initiativer nærmer sig læfleri og fætteri for den muslimske verden. Forstået hvordan? Hvorfor? Vil du lade mig begynde med at sige, at vi er 200% enige med regeringen, statsministeren, i hans protest imod den islamiske pression, vi er genstand for. Vi bakker ham 200% op, og det vil sige 300% i forhold til Tyr 16.14.K. Men er måske nok noget kritisk over for talen om de der såkaldte dialoger. At jeg synes, i en situation, hvor Danmark er blevet groft forurettet og misbrugt af de muslimske lande med deres aggressive, ubehagelige façon, der er det ikke, synes jeg, tiden at lægge sig på knæ og bede om dialog. Jeg synes, man kan for så vidt sige, at det er de andre, der kan komme og bede om dialog. Det er dem, der kan komme og sige, at vi undskylder, vi har optrådt fuldstændig ubehersket, ukultiveret. Vi beklager, hvad vi har gjort, og lad os så tale sammen, og så er det i orden. Men hvad tror du, der kan komme? Hvad mener du, konsekvensen kan være af, at man sætter de her dialoger i værk? Altså, dialog er vel aldrig skadeligt? Det er da altid udmærket at tale sammen, men altså, før man kan have en rimelig samtale, skal man lige have gjort forudsætningerne klare. Og forudsætningen er den, at Danmark har været genstand for en utrolig grov behandling af de muslimske lande, der har optrådt, som om de var herrer her i landet og skulle diktere de love, vi andre skulle leve efter. Det skulle lige passe, at vi så skal komme med udstrakt hånd og sige, vil I ikke godt gå i dialog med os? De kan komme og sige undskyld, og så kan de i øvrigt komme og sige, nu vil vi gerne snakke med jer på den betingelse, at vi har sagt undskyld. Truslund Poulsen, hvad? Mohammed-krisen, hvad drejer det sig om? Det drejer sig om, at Dansk Avis har tilladt sig at trykke 12 harmløse tegninger. Og så men de er jo ikke, de er jo ikke blevet opfattet som harmløse. Nej, ja, det er altså det, der er det grove, at de kommer og skal diktere også deres tabuer som noget, vi skal rette os efter. Vi har i Danmark ytrings- og trykkefrihed, og vi skal knageme ikke lade os diktere betingelserne af et fuldstændig ubehersket muslimsk kontinent. Men jeg vil godt sige med hensyn til det, som Troels snakker om, jeg synes måske, at der især i Per Stig Møllers opfattelse er en vis naivitet. Altså den der tro på, at man kommer med den gode, store, demokratiske vision og skal udbrede den til en tilbagestående verden, er jo lidt naiv. Måske skulle man se i øjnene, at der er faktisk tale om et kultursammenstød i denne sag her, hvor man ikke blot kommer som en slags missionær med sit demokrati og skal udbrede det, men hvor man faktisk forholder sig til en kultur, der tænker ganske anderledes, og derfor er den tale om dialog lidt naiv, fordi man netop ser væk fra de grundlæggende forskelle. Hvad skal man så gøre i stedet for, hvis ikke man skal skabe dialog? Jamen, jeg synes, at det er udmærket at skabe dialog. Man skal bare gøre sig klart, at det, man kan opnå ved det, er meget begrænset, fordi der faktisk er tale om forskel mellem, lad os bare sige, Vesten og Islam, som er afgrundsdyb. Og i stedet en dialog, der fører til, at man besinder sig på forskellene og ser dem i øjnene, og med disse forskelle som forudsætning, så forholder sig til hinanden. Det er et fremskridt i redelighed, og derfor i et hæderligt forhold. Men altså tro på, at man sådan kan få disse utroligt dybe forskelle udjævnet, det er bliver naivt. Jeg synes, der er en vis naivitet i udenrigsministerens forslag.